Velkommen til denne introduktion til Ecotech Analysis 2011. I denne her video der vil jeg kort give en præsentation af interfacet og de muligheder, der ligger i Ecotech Analysis 2011. Når vi åbner programmet, så vil den typisk åbne med den page tab, der hedder Project Settings, som det første. Det, der ligger herover i venstre side, det er jeres såkaldte page tabs. Projekt, 3D-editoren, hvor alt modellering og editering af jeres model foregår, assignment af materialer og efterbehandling af enten importeret model eller modellering af en model direkte i Ecotech Analysis. I Visualize der har vi mulighed for at se jeres model i OpenGL, så vi får en visuel repræsentation, og vi har også mulighed for at lave nogle visuelle simuleringer af den visuelle model i jeres projekt. Så har vi analysetappen, som er alle de forskellige mere beregningsmæssige funktionaliteter i Ecotech. Og det spændende ved Ecotech, det er netop, at vi har mulighed for at undocke den her jeres, analysetab, og kan se den sammen med jeres model herude. Det vil sige, hvis vi for eksempel scroller over forskellige dage. Ja. Yes. Så vi ser, at datoen ændrer sig både herude i jeres 3D-editor og i jeres Visualize, samtidig med, at den gør det inde i jeres analyse page tab. Hernede i Report så har vi mulighed for at trække mange af de funktionaliteter ud, der ligger eller mange af de analyseresultater ud i nogle grafer og nogle mere skematiske visninger af de enkelte analyseresultater, vi finder herinde. Lad mig lige kort gå tilbage til projektsettings. Det er her, hvor jeg giver projektet et navn og vælger bygningstype. Jeg loader mine vejrfiler ind, som er det, der er grundlaget for at lave analyser herinde. Så lad mig bare gå ud på min skrivebord her og finde en dansk vejrfil, jeg har genereret. Lad os se, tag Odense, se Open. Og den vil så opdatere både jeres globale position og de klimadata, der passer til den lokation, som er valgt her. Hvis det er sådan, at I har nogle, for eksempel importerede data, for eksempel fra en GBXML-model, altså Green Building XML, så har I også mulighed for at se dem herinde, hvad det er for nogle modeldata, der kommer med ind fra den model, hvis I har importeret en model. I vil også se, at jeres længde og breddegrad bliver opdateret fra vejrfilen sammen med jeres tidszone. Det her nede site-specific, det er, at i Ecotech kører vi med et nord-offset, det vil sige, at vi kan simpelthen afprøve forskellige orienteringer af jeres model. Jeg har også jeres højde, altså højden over sea level, som er i Aarhus for eksempel er Aarhus Havn, som er vores nulpunkt i Danmark. Også jeres terrænklasse, som har stor betydning for de simuleringer, der bliver foretaget herinde i det Ecotech regner med vindafhængig infiltration. Lad os kort kigge på 3D-editoren. Det her, vi har mulighed for at enten at modellere eller editere en importeret bygning. Det er sådan, at vi bruger zoneværktøjet her til enten at lave en bygning, og vi kan skifte med F5, F6, F7, F8 og stadigvæk bevare kontrollen over vores forskellige kommandoer. Og så kan vi se, at en zone både kan være et enkelt rum og en enkelt bygning. Zonerne, det bruger man egentlig også som en slags længdestyring, som I kender fra AutoCAD. Det vil sige, at en zone kan være en termisk zone, altså en lukket zone, som et rum eller en bygning, som man kan beregne på. Eller det kan være f.eks. et lag, som er en ikke-termisk zone. Det kommer jeg mere ind i nogle af de andre videoer, jeg viser på sitet. Også vigtigt at lægge mærke til jeres surface orientering, at de altid vender ud af fra den enkelte zone. Det har betydning for de beregninger, vi fører hen. Nu ser vi, at vi har modelleret en zone her, og den har den her farve. Så vi skal over i Visualize, så vi ser, at lige nu bliver den vist med materiale. Men vi kan også gå ned her i Visualization Settings, så den sætter den til zonekolor, eller zonefarve.
Det vil sige, at har I brug for at overskue jeres model, og hvad det er for nogle rum, og hvordan den ligesom er disponeret i forhold til hinanden, jamen så kan vi gå hen. Det er jo sådan, at ligesom de fleste andre beregningsprogrammer, så når I går ind her i zone management, så har I selvfølgelig mulighed for at kigge på, hvor meget tøj har folk på, hvad er det for nogle lysniveauer, der er krævet, og der er nogle små guides bygget ind. Alt det, det vil jeg gennemgå helt specifikt, så I ved, hvad det er for et fundament, I bygger på, når I begynder at simulere herinde. Godt. I har mulighed for at lave dagslyssimuleringer, visuelle analyser af dagslys og solskinstimer, og det er jo sådan akustiske formstudier efter lang tid, synlighed og udsyn, læg hvad det hedder, vind- og vejrdata ind over jeres model her, ressourcestudier, materiale, omkostninger, og I kan til hver tid også trække alle de data ud af Ecotect efterbehandlingen. Og det er jo en af de virkelig stærke sider ved Ecotect. Heroppe der har vi jo også menuer, som I kender, hvor I kan tilgå mange informationer både herfra eller fra den enkelte page tab, hvor de er logisk placeret. Og herover er jeres panel tab, som indeholder selection information, zone management, materiale assignment, display settings, visualization settings, shadow settings, grid settings, rays and particles, scripts and wizards, også noget, jeg vil komme meget mere, meget, meget spændende, når man begynder at arbejde med Ecotect, og object transformation, og hvordan vi kan arbejde videre med den her model i nogle andre programmer eller formater. Det er sådan, i den template, som vi har bygget til bimobjekter.dk, der ligger der en template med danske materialer og hele workflow setup. Så nu vil jeg gå op og loade den her via et script, som jeg har lagt ind her, og som er bare trykt load simulation, loading master model, og så loader vi simpelthen den her model, som vi kommer til at bruge til Autodesk University her. Der vil se, at den her visning, kan man sige, kan jo godt blive forvirret i og med, at vi her arbejder med linjer og flader osv. Så derfor så er det ret vigtigt at kunne bruge simpelthen vores zone management som en logisk måde at sortere tingene på og hente de forskellige forslag ind og have hele jeres administration af projektet og så videre lagt ind. Kigger vi på det her projekt i Visualize, så vil vi se, at vi lige nu ser det med en zonefarve. Der kan det også være en fordel at have simpelthen her de her prædefinerede views sat op, så man får hurtig adgang til de forskellige simuleringer og de referenceview, som er nødvendige for at kunne sammenligne de visuelle resultater med en mere, kan man sige, visuel repræsentation. Det er alt sammen noget, jeg vil gennemgå i de case-videoer, som også vil blive uploadet her på sitet. Og lad os prøve at kigge kort på, hvis vi går tilbage i jeres default visualize, at vi også har mulighed for gennem nogle af de her scripts, for eksempel at trække materialer ud, animere gridtet osv., hurtigt og effektivt gå ned og hente, loader simpelthen de knapper, som vi skal bruges. Ja, hvis vi ellers var i den rigtige mappe, så ville det være fint. Lad os lige prøve at gå ned og finde de knapper, der hører til her, til det oplæg, vi skal holde her i Las Vegas i næste uge. Gå ind her og siger basic, og siger hvad det hedder, script command, så den visualiserer, når vi går ind og siger, vi gerne kigge på dagslys, åbner vi den, så får vi de knapper, og så får vi direkte adgang til at loade simpelthen de simuleringsresultater, der ligger herinde. Så vi går hen i, skulle vi meget gerne i hvert fald, lad os se, om vi ikke kan lige trække den her ned. Sådan der. Sådan der. Og så gør den lidt større. Sådan der. Og så trykker vi på Daylight Levels. Således. Det kunne være, at vi lige skulle gå ind og tjekke genvejen til det her. Visual Comfort. Daylight Plan View. Form Concepts. Sådan der. Og så er vi altså klar til at loade det analyseresultat ind her, således. Og så dokker vi lige den der tilbage igen. Reset.
logger den ned igen. Så vil vi se, at nu får vi simpelthen adgang til at loade de forskellige simuleringer ind, vi har lagt ind her på, med de gridfiler, der hører til. Jeg håber, I vil følge med i alle de videoer og det materiale, jeg har lavet her, som ligger på BIM-objekter og som I kan få adgang til. Tak for den gang.